Lige en kort video. Klokken er 11:45. Om et par minutter her. Jeg ser skam stadigvæk det her. Tintin. Men jeg har jo siddet snart 14 dage hver dag og spillet det der City Skyline. Så jeg mangler lige 5 minutter af den sidste del af det her. Det sorte guld, tror jeg, den hedder. Klokken er lige ved at være 11:45. Så jeg vil se videre det på en. Jeg kan jo nå at se en lille times tid, jo. Men jeg går i hvert fald i seng nu. Og jeg har lige været ude og snyde lidt med mit slik. Jeg har spist 2 lakridsstænger her. Så det må jeg lade være med at købe, fordi jeg kan altså ikke lade det være. Jeg kan ikke lade det være mit... Jeg har også lige taget dem. Jeg har taget 2 gajoler frem til morgen. 2 lakrids, men jeg har også snydt lidt. Jeg har taget et par stykker her. Så kan vi lige så godt fortsætte med sådan en her. Nej, jeg må lade være med at købe det, fordi jeg kan ikke have det. Jeg kan ikke have det i mit skab. Jeg sidder her alene. Hvorfor skulle jeg ikke... nu har jeg købt det. Hvorfor skulle jeg så ikke spise den? Jeg har kun spist den der ostebolle i dag. Det er sådan en med sesamfrø og honning eller den der. Men det er sådan en her. Men jeg kom i bad i dag. Kom i bad og blev bedre. Kom ud og gå over. Jeg var lille 2 gange. Jeg slæbte 12 kilo cola hjemme. Jeg tror lige, jeg må have en pause lige næste par dage med det der åndssvage af Citizen Skylines. Det kan jeg også spille en gang i næste uge. Må lige gå 2 gange. Men jeg synes, det har været hyggeligt at se det der Tintin. Men det er ikke meget Netflix at få set. De sidste 14 dage, men jeg vil se videre nu.